Hej fisk! Så blev året 2019, og her i januar måned, der får du dit årshoroskop som noget helt nyt. Så hvad hedder det? Og den her video, det er til fisk, sol, måne og ascendant. Der gennemgår vi hver måned med et kort, hvad der ligesom bliver hovedemnerne for fisken i 2019. Lad os komme i gang. Det første kort, du har fået, det er 8 stave. 8 stave kommer med en meddelelse. Noget nyt, der skal til at ske. Noget, der blomstrer. Noget, der ligesom sætter rodfæste og får tingene til at spire. Så hvad er det, du ønsker, der skal spire? Med al sandsynlighed er det kærlighed. Der kommer et budskab til dig omkring, når vi har de 8 stave, handler det ofte om en besked, enten på Messenger, Facebook, SMS, det kan også være et skriftligt brev, men en eller anden form for tilkendegivelse. Se mig, hør mig, lyt til mig, jeg er lidt vild med dig, eller jeg har øjne for dig. Jeg ønsker at få kontakt til dig. Det er januar måned, til fisken. Det gode råd, det er, at den her kontakt, som du får forbindelse til januar, handler altså om en sjælerelation. I har altså kendt hinanden i et tidligere liv, dig og den her person. Så måske handler det om din sjæleven, altså en soulmate-forbindelse. Og soulmate, det kan både være kærlighedsmæssigt, men det kan også i den grad være venskabeligt. Så du må se, hvordan det resonerer på dig. Når du kommer til februar måned 2019, så har du fået 10 bæger. Jamen altså, det er jo en fantastisk start på året. 10 bærer, det er alt det, som vi ønsker at opnå her i livet. Det er glæde, lykke, harmoni. Det er det her med overflodet. Overflodet af energi og af kærlighed. Man ser det her par sidde på stranden og viske ting og sager i ørerne. Så måske du har mødt din udkårne i januar måned, at det er den tilkendegivelse. Og nu sidder I og kissemisser, ikke nødvendigvis nede på stranden i februar måned, men sådan, det skaber de her gode energier. Det korte og det lange er i hvert fald, at februar måned bringer glæde med sig. Vi har regnbuen. For enden af regnbuen er der en pose penge, så ved, at du kan være heldig på skrabelod. Du kan være heldig at vinde nogle ekstra penge i februar måned. Der er altså også mulighed for, at fordi du måske har knoklet særlig meget i januar, at det er der kommer lidt ekstra gyser til dig. Men det er i hvert fald en god måned, februar måned. Februars gode råd, det er action. Så du skal altså handle på tingene i februar måned. Du skal producere, du skal gøre noget aktivt for at komme videre i februar måned. Når du kommer til marts måned, så har du naren. Naren handler. Han apropos, at februarkortet handler om action, så handler marts altså om at kaste dig ud i nogle nye projekter og tage nogle chancer, som du før måske var bange for. Så kast dig ud i det. Det vil komme til at gå godt. Vi har de grønne farver på hans kittel, og grøn, det er det håbets farve. Så tingene kommer altså til at gå stærkt for fisken i år 2019. Der skal i hvert fald startes nogle nye projekter op, der kommer til at bringe glæde. Det gode råd, det er goddess. Så husk at nære dig selv med de her positive energier. Husk at fortælle dig selv, at du er den her fantastiske gud eller gudinde, og forkæl dig selv. Yd dig selv noget egenomsorg. Det er det, kortet her står for. Så kommer vi til april måned. April måned, der har vi 3 stave, og når vi har 3 stave, så handler det om, at du står i en venteposition. Så det, du ligesom får startet op i marts måned her, det venter du på resultaterne i april måned.
Og her der har vi yin og yang tegnet, så det her med, at der er to yderpunkter, der mødes. Det kan være en konflikt, som går op i røg, eller hvad hedder det? Det lyder negativt, og det er ikke negativt men. Men jeg mener, i forhold til, når to yderpunkter, de mødes, så hvis begge parter er enige i at nå til en enighed, det lyder som noget juks, men jeg håber, det giver mening for dig, så kan de altså skabe noget rigtig godt sammen, selvom at der er holdninger fra nord og syd. Jeg håber, det giver mening. Når vi har tre stave, så handler det altså om, at vi venter på at se resultater. Vi venter på at se tingene ske. Ham her, han er passioneret. Han har lidenskab. Han brænder for det her, han står og venter på. Og han er det lidt ligesom den her følelse af at være 4 år og vente til juleaften. Man kan næsten ikke vente, fordi det er så spændende. Og han har altså øje på den her kugle, den her yin og yang kugle. Så der er altså noget, der har fanget dit blik, som du virkelig ønsker skal gå godt. Det gode råd for april måned, det er compassion. Så husk at vise dig selv medfølelse. Husk at vise andre mennesker medfølelse. Og du er altså lidt utålmodig, så det kan godt gå lidt hurtigt for dig. Så husk at vise noget omsorg. Det næste kort, du har fået for maj måned, der har du mønternes S. Mønternes S kommer altid med en ny begyndelse, og ofte er det i forbindelse med forbedring af helbred eller økonomiske tilstand. I det her tilfælde, der har vi altså nogle forretningsfolk, der står her og taler. Så er du uden arbejde, kan kortet indikere, at det er i maj måned, at der dukker noget nyt arbejde op til dig. Står du allerede i en arbejdsrelation, kan det være, at du starter et nyt projekt, som kommer til at øge dine finansielle indkomster. Men det korte af det lange, det er, at maj måned kommer til at byde på nye begyndelser i forhold til arbejde. Det gode råd, det er leadership. Så for at du kan opnå det her, så er du simpelthen nødt til at tage lederskab over dit eget liv i maj måned. Juni måned er mønternes knægt. Mønternes knægt, han føler altså lidt, at han er på Lars Tyndskids mark, og han er enemandsland, og han føler sig altså lidt alene. Han vil rigtig gerne vise verden, hvem han er, men han er altså lidt forvirret og lidt ensom. Så du trækker dig altså lidt, når du kommer til juni måned. Du har brug for at være lidt alene med dine tanker og finde ud af, hvordan du ligesom planlægger din tid fremadrettet. Men det er altså godt, at du går i tænkeboks. Hvad hedder det? Vi har geviret på hovedet af ham, så du tager altså tyrene ved hornene. Du får altså ligesom produceret en hel masse i det her alene rum i juni måned. Det gode råd, det er nature, og nature handler altså om at komme ud i naturen, apropos det her med at være alene. Så måske du skal gå nogle flere ture i juni måned for simpelthen at få blæst tankerne lidt på plads, for at finde ud af, hvordan du spiller din kort bedst muligt. Juli måned handler om at blive beundret. Du har knoklet i den grad for at opnå dine mål, og når du kommer til juni måned, så vil folk altså søge råd og vejledning hos dig. De vil komme og bede dig om at finde hjælpe dig om at finde nøglen til deres indre, eller hjælpe dig med at løse en eventuel problemstilling, fordi du vis, og du ser tingene klart og skarpt, og det bliver fiskens år 2019. Det bliver helt fantastisk. Det næste kort, det handler om delight, og delight er
at den her mælkebøtteblomst, der bliver pustet til, og alle de her små, hvad hedder det, frø, de forplanter sig. Så du skal simpelthen følge med strømmen, følge med vinden, og så kommer du helt per automatik til at sprede nye frø, som kommer til at vokse i juli måned. Når du kommer til august måned, så bliver der altså noget sorg. Fem bæger handler altså om, og nogen siger at græde over spildt mælk. Jeg kalder det depressionskortet. Fordi vi kan kun se de ting, som ikke lykkes for os. Du bliver sortseer, du kommer ned i et hul. Der er ligesom nogle ting, som ikke rigtig fungerer for dig. Du kan godt se broen, men det er ligesom om, du ikke kan finde ud af at gå over den. Så vær opmærksom på dine tanker, og forsøg at vende dig om mod de løsninger, der er, i stedet for konflikterne, når du kommer til august måned. Det gode råd, det er growth. Ved, at du er i den her udviklingspotentiale, og at du i den grad vokser i august måned. September, der har du månekortet, og månen handler om at gå ind i sig selv. Det handler om at mærke efter, hvad føler jeg, hvad tænker jeg, hvad er det rigtigt for mig, og hvilken retning bør jeg gå? Når vi har månekortet, så er vi rigtig meget i os selv. Det der med, når vi går ud og kigger os i spejlet, og har de her store tanker omkring livet. Hvad er det, jeg mærker? Hvad er det, jeg føler? Hvorfor er det, jeg bliver så gal, når vedkommende her siger sådan her til mig? Og hvad kan jeg gøre anderledes? Hvad er det for nogle mønstre, jeg handler ud fra? Hele det her med at sætte dig selv, sætte spørgsmålstegn ved alt, hvad du foretager omkring dig selv, det skaber altså en bevidsthedsgørelse, og det er altså i stor fokus for fisken i september måned, fordi vi har vandet, og vandet det er følelser, så det er også enormt følelsesbetonet for dig. Og du føler dig altså lidt sårbar, lidt blottet, men hvem er ikke det, når vi er nødt til at forholde os til vores indre. Det gode råd for september måned, det er trust. Stol på dig selv og hele den her proces, som du gennemgår. Det næste kort, du har fået, det er The Chariot, og det er for oktober måned. Og The Chariot, det handler om en retningsangivelse. Så du står altså på et vejskifte, der skal ske noget nyt i dit liv. Måske er du for nylig blevet single og skal flytte. Måske er du lige skiftet afdeling på dit arbejde. Måske har du gået en længere periode arbejdsløs og starter på nyt arbejde. Måske du har mødt dit livs udkårne og skal til at flytte pjalterne sammen. Det korte af det lange, det er, at det her, det handler om et vejskifte. Det handler om en beslutning om, at der skal ske noget nyt i dit liv. Men det er i positiv retning. Vi har det lyse versus det mørke. Så det her med, at der er positive ting ved situationen, og der er negative ting. Hvad vejer mest, og hvad for en retning ønsker du at gå? Ved, at universet er med dig og støtter og vejleder dig i hele den her proces. Det gode råd, det er awareness. Så du skal altså være opmærksom på, hvad der foregår omkring dig, så du ligesom har gennemtænkt alle dine retningsangivelser, inden du tager en beslutning om, hvilken vej du skal gå. November måned, der har du fået tre mønter. Tre mønter handler om samarbejde med andre mennesker i gerne inden for det arbejdsmæssige, hvis ellers jeg kunne tale. Det handler om at åbne nye døre, og der kommer i den grad til at ske nye begyndelser, når du har de tre mønter, for vi har de store vinduespartier her, og vinduespartier er ligesom en dør, og en dør symboliserer en ny begyndelse, en ny åbning. Så du er altså i gang med en arbejdsproces, og når vi taler om træsomhed, så handler det altså om et samarbejde.
Og hvem er det, du har den her boks til, den her pakke til? Handler det i virkeligheden om, at du er i gang med at foretage en helt ny vending i dit arbejdsliv? Men du får ligesom sået nogle nye projekter her i november måned. Det gode råd, det er expansion. Og expansion handler altså om, at du skal sprede dine vinger og vise verden, hvor at du sagtens kan flyve solo, at du sagtens kan håndtere den her udfordring, du står for i november måned. Det sidste kort, du har fået, det er fire svær, og det er for december måned 2019. Fire svær handler om at trække stikket og mærke efter, hvad er det, du føler. Det er det her, jeg kalder det meditationskortet, der er du nødt til ligesom og sætte dig ned og hvile i dig selv. Hvad er det, du mærker? Hvad er det, du føler? Nogle gange der er vi altså nødt til at finde ud af, hvad der sker i hele vores indre, for at vi ligesom kan træde ud i den her nye begyndelse, i den her nye verden. Så spørg dig selv, hvad er det, du føler? Er du det rigtige sted i dit liv? Hvis ikke du er det rigtige sted, hvad kan du så gøre anderledes for at komme derhen? Eller hvordan kan du vende situationen, så det ændrer sig til det positive, så det ikke bliver så tungt? Men der venter sig altså en helt ny begyndelse, når du kommer til december måned. Det gode råd, du har fået, det er support. Så husk at benytte dig af de mennesker, der er i dit netværk. Husk at benytte dig af familie, venner og relationer, for de kan hjælpe dig her i december måned. Det sidste kort, jeg har til dig, kære fisk, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på, når du kommer til år 2019. Og det gælder for hele året. Og du har fået en kyanit. Skab tid til at pleje dig selv. Det er essentielt, at du tager dig godt af dig selv lige nu. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære fisk. Tusind tak, fordi du fulgte med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Vi ses i februar måned til en ny læsning. Ha' det godt. Hej.